Strategien for byfornyelsen her på Vesterbro og i København i øvrigt, det er at bevare de arkitektoniske kvaliteter i hverdagens arkitektur. Oprindeligt så hed byfornyelsen jo sanering. Det var jo saneringslove. Og det fortæller jo også historien om, hvad det var, man ville. Det skulle vækskudte. Man rev det ned. Det der gamle skrammel, det gider vi ikke have. Byen var blevet nedslidt i takt med, at industrien lukkede ned og arbejdspladser forsvandt. Det nye liv lå i forstæderne, og ingen investerede i byen. Så nogen som Urban Hansen Weidekamp, som var født og opvokset i det der slum-København, havde ikke for 5 øre romantik over for det. Det skulle ned. Og jeg tror simpelthen aldrig nogensinde, de forstod, hvad det var for nogle kvaliteter, den nye generation så i København. Og så i byen. Forstod det simpelthen ikke. Byens gamle bygninger blev fraflyttet og begyndte at stå tomme. Riv skidtet ned, lød datidens stemmer. Det er det, som den her podcastserie handler om. Historien om, hvordan vi holdt op med at rive skidtet ned, og i stedet begyndte at istandsætte de gamle huse. Det er historien om byfornyelsen af København. En byfornyelse, som stadigvæk pågår. Over 3 afsnit tager jeg dig med ind i, hvad byfornyelse er for et arbejde. Vi skal ud og se på grænserne for, hvornår boliger ikke længere er sikre at bo i for mennesker. Vi har jo haft flere ejerboliger, som har været i så horribel stand, at vi kunne ikke tillade beboelse. Og vi skal ud og se på energifællesskaber, cirkulær økonomi og hvordan byfornyelsen i dag arbejder med klimadagsordenen. Det nye, vi har lagt på, det er jo nok at kombinere energibesparelser og boligkvalitet, men også tænke i energiproduktion. Ikke kun med en solcelle, der kan lave strøm nok til opgangslyset, men også reelt at sige, okay, hvor meget af den her bygnings energiforbrug ind i lejlighederne kan blive dækket ved, at den egentlig selv producerer noget strøm. Mit navn er Niels Bjørn, og du lytter til podcastserien Blød By.